Klokken er 13.30. Velkommen til en direkte udsendelse, hvor vi er gået helt ud i Guds milde natur. Solen skulle måske have skinnet lidt mere, det gør den ikke. Temaet for udsendelsen her i dag er, at om hvordan vi passer på os selv til lands og til søs. Og her ved siden af mig, der sidder overlæge Hans Storm fra Kræftens Bekæmpelse. Vi vender tilbage til dig lige om lidt. Vi kan stille ned nu til en lille båd, som gynger måske lidt. Christian Christoffersen har gæster nede i en båd, hvor det skal handle om søsikkerhed og badesikkerhed. Ja, og vi er altså taget til søs. Det er nemlig farerne ved det våde element, vi skal se på her fra den her båd. Og det er faktisk livredderbåden, vi er taget med. Og vi skal også snakke med livredderen i dag, som er Stine Ringvig, og velkommen til dig. Vi skal også tale med Michael Aller, fordi at vores livredder kommer først ind, når det er gået galt. Og Michael Aller er formand for Rådet for Større Badesikkerhed, og han ved noget om, hvad man kan gøre for at forhindre, at det går galt. Men allerførst skal vi tale med Per Christiansen fra Rådet for Større Søsportssikkerhed. Og Per, man kan vel sige, at bådulykker, det er jo en slags fritidsulykke, eller en fritidsulykke. Hvor stor en andel tegner det sig for af fritidsulykker? Har du noget at tale på det? Jeg har ikke noget totalt tal, hvor meget den del er. Men altså, fritidsulykker, det er jo lige fra rullesløjter og cykling til badning og til os, der beskæftiger os med både med badning og sejlads. Det er i hvert fald dem, hvor der er ulykker med dødelig udgang, og det er selvfølgelig noget af det, vi først og fremmest skal forhindre. Og det er også det, man hører år efter år, at der er et vist antal ulykker. Det er noget, man hører om i medierne. Hvor alvorligt er det i realiteten? Altså, det jeg kan sige, det er, at siden rådet for Søsport og Sikkerhedsrådet blev oprettet i 60'erne, der er tallet af omkommet gået konstant ned hver eneste år. Vi har haft det hele op på 63, og de sidste tre år, der er det ligget mellem 13, 14 og 15, og et enkelt år i 92 var vi nede på 12. Så altså, den indsats, der er gjort fra rådet, foruden hvad der har været af folks egen sikkerhedsbevidsthed, det har altså spillet fornuftigt ind, så antallet af ulykker med dødelig udgang er faldende hele tiden. Men der er stadigvæk folk hvert år, som omkommer fra en fritidsbåd. Ja, og det er mange af dem, de har ikke taget redningsvest på. Og andre gange falder folk i vandet og har ikke redningsvest på, og kan ikke blive reddet op af de tilstedeværende mennesker tilbage på båden, fordi de har taget nogen med, som ikke kan sejle båden ordentligt, de har ikke sat dem ordentligt ind i sikkerhedsforholdene. Men først og fremmest, så handler det altså om at have en redningsvest på. Og det vil sige, at i virkeligheden, nu sidder jeg faktisk her uden redningsvest i den her båd, så i virkeligheden, selvom vi er meget tæt på stranden, så skulle jeg faktisk have redningsvest på. Nej, altså nu er vi altså for tøjet til en bro, som jeg ved ikke, om seerne kan se, så vi er sådan på rimelig lovlig grund. Men altså lige snart man er nede i båd, skal ud, eller børn, der leger på broerne, så skal man have redningsvest på. Godt, og jeg føler mig så også rimelig sikker, kan man sige. Men altså, hvor farligt er det her med fritidssejlere? Fordi nogle gange, så hører man jo mere om det, som du var inde på, og andre gange, så hører man mindre om det. Hvad er det, der gør det så farligt? Jamen altså, med en fornuftig planlægning før sin sejlads, som med et ordentligt sikkerhedsudstyr ombord, så er det ikke farligere end andre fritidsaktiviteter. Men det handler om, det er, at man tager de forholdsregler, der skal til, inden man sejler ud. Og så når man er inden jeg er ud, så skal man have det sikkerhedsudstyr ombord, der er nødvendigt. Og altså noget af det, der er vigtigt, inden man sejler ud. Altså med små både, der er alt for mange, der sejler ud i dårligt vejr. Altså tag en vejrudsigt, og der er så mange muligheder for at få en god vejrudsigt i dag. Der er jo internettet, og der er radio, og der er tekst-tv. Så det er ingen undskyldning at sejle ud i et eller andet dårligt vejr, der kan komme. Så vejret er den afgørende fænomen, men der er jo også nogle andre ting, som gør sig gældende. Altså det er vel noget med det, folk sejler ud i. Altså vi ser jo mange, altså her i år, der er det jo de her dragsurfer, og så har det været vandscooter og sådan noget. Det i sig selv, at moden som skifter, det må også være nogle risici, der kommer ind der. Ja, altså jeg kan sige, for hvad er det, da windsurfen virkelig begyndte at komme i gang herhjemme, der var der utrolig mange redningsaktioner efter windsurfer. Og jeg blev bedt om at lave en statistik her for et stykke tid siden, og der er ingen omkommet nogen windsurfer siden 86. Så de er altså også blevet både meget dygtige rent teknisk, men de er altså også blevet sikkerhedsbevidste. Og jeg ser praktisk talt aldrig af windsurfer. Men der sker en del redningsaktion efter vindsurf, fordi så ligger de måske og hviler sig på brættet, så er der straks en tilskuer på havnen, der ringer efter, eller på stranden, der ringer efter redningsapparatet. Men det er ikke så slemt med vindsurfer mere, men de der med dragesurfer, ja, det ved jeg ikke, hvad der vil ske, fordi jeg har kun set nogle ganske få, men det er jo ikke så godt, hvis de driver til havs, fordi de har jo ingen sejl, de kan sætte på brættet til at komme tilbage, hvis de først har mistet dragen. Jeg skal lige høre ganske Jeg har ikke hørt nogen.
Ganske kort. Hvad med lystfiskere? Er det et problem, at de tager også ud af sejre? Jamen altså, den der, hvad skal jeg kalde den, lidt gammeldags fritidsfisker, der tager ud i sin båd for at bøde eller hente sin garn osv., de er ikke særlig tilbøjelige til at have reaktionsfisk på, desværre. Den mere moderne type trollingfister har jeg indtryk af, er meget sikkerhedsbevidste. Og det er også noget med vejret, altså de tager ud, hvor det er koldt? Jamen, de tager ud jo på alle døgnets timer i hele året, ikke? Og der er altså en del af dem, der glemmer en træningsvest på, og det er vi ked af. Jeg skal lige høre, i min generation, der var det jo det her med kun en turbe frygter ikke i havet, og du har været inde på, at det havde en vis effekt, og det her med de 10 sikkerhedsråd. Ja. Er det stadigvæk de samme råd altså, de 10 sikkerhedsråd, dem kører vi stadigvæk med, fordi de er i virkeligheden grundreglen for al sikker færden til søs. Og kun en tåbe frygter ikke havet. Vi har nedtonet den lidt her de senere år, men den har alligevel givet en kolossal effekt. Altså en gang imellem bliver vi kritiseret lidt for den, sige, at man skal ikke frygte havet, men man skal respektere havet, og det kan jeg godt give folk ret i. Hvis vi skulle sige noget om, hvad er det for nogle sikkerhedsråd, vi skal være helt konkret være opmærksom på, når vi ligger her? Ja, altså lige når vi ligger her, så er det vel ikke så galt. Der er 20 cm vand, så det er ikke det store problem med at ligge her. Det er mere det, at i sådan en båd som den her, at man kan måske drive til havs, eller du har ikke redningsvest på, eller folk skal tisse ud over kanten og falder over bord, ikke? Altså det er sådan nogle små detaljer. Eller, det ser man altså gang på gang, at sådan en båd som den her, så er der 10 personer i den, ikke? Og ingen af dem har redningsvest på. Jamen så beder man lige frem om, at ulykken skal ske, og man har børn med osv., ikke? Så altså... Ikke for mange mennesker i for små og ustabile fartøjer. Okay, så hvis jeg tog en redningsvest på, så kunne vi godt være rustet til at sejle en tur langs stranden her? Jamen det kunne vi, og vejret er jo fint, det er fuldstændig fladt vand og så videre. Ikke? Og vejrudsigten, den har jeg også hørt for i dag, den ser jo meget pæn ud. Der kan komme nogle byer, men jeg tror, vi er på rimelig sikker grund. Godt, det er vi så rimelig betrygget ved. Men vi skal også høre om nogle andre risikofaktorer, som man kommer ud for, når man begiver sig ned på stranden. Vi skal nemlig høre noget om solbadning, så vi skal over til Torben. Hans Storm, du sidder inde i Kræftens Bekæmpelse og har med information at gøre i det daglige. Jeg var inde på jeres hjemmeside her for nylig for at kigge lidt på, hvordan I håndterer noget omkring sol og det videre. Der følger jeg over de kræfttal, der findes for Danmark. Og jeg blev noget overrasket, fordi jeg kunne se af kurven her, jeg printede det ud, at hudkræft, når vi taler om mænd, ligger på en meget, meget klar førsteplads. Og hos kvinderne, der topper det med brystkræft, men også hudkræften er der, så det ligger på en meget klar førsteplads. Det er rigtigt, og det er også noget af det, vi prøver at gøre opmærksom på, fordi vi ved, er langt den største del af hudkræfttilfældene skyldes forkert omgang med solen og solstrålernes påvirkning af os. Og det gælder også den underartede modermærkekræft. Der mener man også, at solen spiller en væsentlig rolle. Måske ovenikøbet den sol, man bliver udsat for som helt ung, lille. Og derfor skal vi gøre, hvad vi kan for at beskytte vores børn imod solstrålerne. De er i virkeligheden ret ligeglade med, om de bliver brune eller ej. Så vi anbefaler jo først og fremmest, at man holder sig ude af solen. Og da vi godt ved, at danskere er sådan indrettet, at det gør man ikke, Jamen, så lad os da prøve at beskytte os bedst muligt. Og det kan vi gøre på forskellige vis. Det er der bedste er faktisk at tage tøj på. Og let tøj på, og det kan man godt gøre en sommerdag som i dag. Du sidder bare her, når jeg har en let jakke på. Og hvis man så har en overfrak, som jeg har, så er en hat jo ikke af vej. Og slet ikke en med bred skygge, som de øvrigt anbefaler at bruge i Australien. Og kan man ikke det, og skal man ligge på stranden og brune sig, så er der nogle ganske simple råd, man kan tage fat i. Det ene er at undgå midtersolen. Det er perioden mellem 12 til 15. Der kommer halvdelen af de skadelige stråler i løbet af dagen. Og man kan blive lige så brun at tage sin sol i formiddag, hvor de skadelige stråler ikke er så fremkommende, som de er der i midtersolen. Og det andet, og det sidste, vi så kan anbefale at gøre, det er at smøre godt med solcreme på med en god høj faktor. Og danskere som sådan i gennemsnit skal jeg tage en faktor 15 på, så er man godt beskyttet, men der skal meget mere på, end folk egentlig tror. Folk putter i gennemsnit en fjerdedel af den solcreme på, som man anbefaler. Der skal faktisk en hel håndfuld til, og vi kan bare tage vores egen hånd, så dækker det nogenlunde den krop, vi selv har, og det er det, vi skal smøre os ind i.
der er ingen tvivl om, I kender alle de gode råd inde på udsendet, men render, der er nogle barriere, jeg synes, jeg må se, I må rende i. Og det ene, det er fordommene, det er uvidenheden og det er nærighed. Når vi snakker om fordommene, så er det vel også den med rygningen. Altså, I har en kurve også i kræfttilfælde, og den taler sit meget tydelige sprog, fordi kurven er meget flad, mens man er ung, der sker ikke så meget. Men i alderen 50-54 år, der stiger antallet af kræfttilfælde voldsomt. Og så har I vel et problem med at komme igen med jeres budskaber, fordi, jamen her gud. Ja, altså det er jo klart, det er vores kommunikationsproblem, og det er vores allesammens problem, og vi er måske ikke så specielt interesseret i, hvad der foregår, når vi er blevet 50-60 år, og når man er 18 år, så er man jo nærmest halvdød og på vej til den evige pension på det tidspunkt. Men vi prøver altså at gøre opmærksom på det alligevel, fordi nu er jeg lige blevet 50, og jeg synes egentlig ikke, at jeg er så specielt gammel. Og jeg kunne godt have brugt de råd som ung også. Unge mennesker vil også møde det i familier, og når vi starter møder det i familie, så ved man, hvor belastende det er for en familie. Det prøver vi også at hjælpe til med i kræftens bekæmpelse, men vi vil meget hellere have meget færre at hjælpe. Og her har vi også et problem, som vi bliver nødt til at gøre masser på igen og igen. Vi skal se på en 100% stigning i antallet af hudkræftstilfælde herhjemme over en 15-årig periode. Det er ret meget. I dag har vi 5.500, det vil sige, at om 10-15 år har vi over 10.000. På den måde, vi regner dem i Danmark, for der tæller vi kun personer med hudkræft. Ikke hvor mange hudkræftsvulster, man får. Dem er der mange flere af, 3-4 gange så mange af. Så det er et alvorligt problem. Det samme med lungekræft. Det er altså et alvorligt problem, at man ryger. Det er årsag til en tredjedel af vores kræftdødsfald herhjemme. Det vil sige, at vi kunne få et meget bedre sundhedsliv, hvis vi kunne lægge tobakken bort. Og der er det jo det så kedeligt, at det rammer om muligt lidt yngre mennesker. Men med hudkræft må vi jo desværre sige, at den kommer, den underartede moderkræft, den som man faktisk kan dø af, den kommer tidligere i livet end den almindelige hudkræft. Og det er værd at vide, og det skal man vide, det synes vi, man skal vide, når man lægger sig på stranden. Man skal være klar over den risiko, man tager. Hudmærkekræften er vel i virkeligheden en meget aggressiv form for kræftene? Det er den jo i og med, at man kan gå hen og dø af den. Nu ser vi en udvikling af nogle typer, som er mere overfladiske. Det kan godt være, at vi også er blevet hurtigere til at stille diagnoserne i dag, end man var i gamle dage. Men hvis vi bare går 10-15 år tilbage i tiden, så var der ikke så mange, der overlevede den sygdom, når først de fik den. Når jeg læser videre på jeres hjemmeside, der er, jeres hjemmeside kan vi jo ikke anbefale, at gå ind på, fordi der er mange oplysninger på. Noget af det, jeg falder også over, når I jeres solråd, som I kalder det, det er, at I bruger mere skriveplads på at fortælle folk, at når solen er der, så handler det mere om at gå i skygge og dække sig til. Det egentlig handler om at smøre sig ind i fed sololie og lægge sig i solen. Den allerbedste beskyttelse, det er skygge. Og vi siger, lyd solen, dyrk skyggen. Det er sådan et af de slogans, vi har brugt gennem tiden. Nu sidder vi på en strand under en parasol. Det er også en fremragende måde at beskytte sig på. Hvis man skal sidde på en strand, det er jo aldeles behageligt. Nu er det selvfølgelig gråvejr i dag, men det ville også være behageligt i solskin. Og det ser vi jo også på strandene sydpå, og det ser vi de meget solrige steder i Sydafrika og i Australien, hvor problemet er meget større end det, vi har herhjemme. Så det er billigt at beskytte sig med tøj, og derfor er det et godt råd. Når det så underkøber er det bedste råd, så hvorfor ikke bruge det? Vi er oppe imod en eller anden form for en oplevelse omkring skønhedsideal, ikke? Fordi man siger jo, at det at være solbrændt, så det at være brun, det er flot, og det, og der er nogen siger endda, at det er et sundhedstegn. Ja, det er komisk, fordi hvis vi bare går lidt tilbage og ser på de gamle malere, så ser vi jo damerne gå hvide, alabasthvide og smukke på strandene med en parasol. Det var dengang, at det var fint at være hvid og bleg, og det var jo i virkeligheden nok en meget, meget sund måde at leve på. Hvorfor solbrunhed er blevet et skønhedsideal, det er svært at sige, men det er så blevet en trend, og man kan altså, som vi også skriver i vores mange papirer, godt bruge sig på en fornuftig måde, så man stadigvæk får noget kulør, og synes, man passer ind i det skønhedsideal, man nu engang ønsker at fremhæve, når man er hvid og ikke lige så brun som de mere brune mennesketyper. Så brug solrådene og gør det fornuftigt, så nedsætter man sin risiko, og fremfærdigt skal man være klar over sin risiko og beskytte sine børn. Det er nok det vigtigste, vi kan sige i dag.
Er der nogle mennesker, der er mere udsatte end andre? Ja, mennesker, der er udsat for sol, det er de hvide mennesker. Vi har altså ikke den beskyttelse i kraft af vores struktur i huden med pigment i huden, som giver den samme beskyttelse som for eksempel nægerne i Afrika har. De har slet ikke de samme hudkræftproblemer, som vi har herude. Rødhårede typer har en lysere hud, bliver ofte mere solskåret. Skal de passe mere på end for eksempel mig? Jeg har sådan lidt mørkere hud. Det har vi sagt i lang tid, men nu er der noget ny forskning, der tyder på, at uanset hvordan vi ser ud, skal vi beskytte os lige meget alle sammen. Der, hvor vi har set nogle forskelle, det er altså solskoldninger i barnealderen i de videnskabelige undersøgelser, der er gennemført. Så det får mig igen til at gentage det der med at beskytte børnene. De er jo lige glade, hvad farve de har. Mm. Og så er der noget med, at ikke på dagen er den gal. Det er jo de ultraviolet stråler, der er farve. Ja, det er begge typer af ultraviolet stråler, så man skal selvfølgelig sikre sig imod dem begge to. Det kan man gøre med tøj, som vi siger, eller ved at holde sig i skyggen i lidt af stunden. Og vil man ikke det, ja, så er det på med en god faktorplan. Og der er der i Danmark med den sol, vi har herhjemme, et godt råd. Så i stedet for at købe et helt batteri af forskellige cremer, så køb en på solfaktor 15, som beskytter mod begge ultraviolette stråler. Måske i ovenikøbet en med det, der hedder fysisk beskyttelse. Det står også på dem, hvis de har det. Så er man bedre dækket ind. Jeg ser med en side her, for man kan jo faktisk gå ind og få en test af sig selv som type. Og så kan man faktisk få at vide, hvilken en faktor. Nu sidder jeg med en sololie her, der har en faktor 25. Jeg ved ikke, hvor beskyttende sådan en er. Den er god. Du kunne nok lige så godt bruge en faktor 15 herhjemme. Jeg vil tro, den har du nok købt i udlandet. Men det er rigtigt, vi har på vores hjemmeside nu, på den, der hedder www.solen.dk. mulighed for, at man kan taste sin egen type hudtype ind, og så kan man få en personlig solvarsling, enten på internettet, eller som jeg selv har fået her. Jeg har fået det via mobiltelefonen her til morgen, og kan så læse, at jeg i dag er der altså ikke noget problem, for det overskyde, jeg skal behøve at bruge solfaktor højere 17 grader varmt. Så på den måde prøver vi at give en individuel service til borgerne. Jeg skal lige spørge dig her til sidst. Kræftens Bekæmpelse gør meget i at informere. Oplever I aldrig, at folk reagerer imod, at I informerer rent faktisk for meget? Nej, egentlig så tror jeg ikke, man kan informere for meget på det her område. Og det vi gør, det er jo ikke af kommercielle grunde. Det er jo simpelthen for at gøre os alle sammen opmærksom på, hvad vi selv kan gøre for at undgå sygdomme i fremtiden. Af samme grund har vi i år lanceret et solskiltningssystem, som kommer på strandene, hvor man også der bliver gjort opmærksom på, at der kan være et problem med solen. Det er mest opmærksomhed, men de angiver også de der solfaktorer, som de har på den side fra internettet. Og jeg håber da også, at vi kan få et skilt op hernede på Ishøj Strand. Det er jo et dejligt sted. Ja, bestemt. Så skal vi til søs og høre noget mere om sikkerhed. På. Ja, det her med solbadning, det hænger jo uløseligt sammen med det at gå ud og tage sig en dukkert ude i vandet. Det er jo fristende, måske ikke så meget i dag, fordi det ikke er så varmt, men ellers vil det forhåbentlig være sådan resten af sommeren. Men det kan jo også være farligt, og derfor så har vi også besøg af Michael Aller, som er formand for Rådet for Større Badesikkerhed. Og sig mig, hvor farligt er det egentlig at bade? Kan man sige noget om det? Jamen, det er ikke farligt at bade, men man skal altid være forsigtig, hvor man bader. Det er ikke nok, at man bare går ud og bader. Man skal vide, hvad det er, man gør. Og vi har jo nogle forskellige regler. Ligesom alle andre har nogle regler, så har vi også nogle regler. Et af de gyldne regler, det er, at man skal gå ud og bade, hvor vandet det når til navlen. Det vil sige, at man går ud, og så går man ud som voksen person til en meters penge eller sådan noget lignende, og så tager man og svømmer derfra langs med stranden. Så er der nogle mennesker, der kommer og siger til os, ja, men ærligt talt, det kan vi ikke gøre, fordi når vi ligger der og svømmer, så rager benene ned mod sandbunden eller mod bunden i det hele taget, så vi må længere ud. Men se, den går ikke. For hvis man ikke kan svømme der, og benene rager ned, så er man en dårlig svømmer, og så skal man bestemt ikke gå længere ud. Men hånd på hjertet, det er jo fristende, altså for eksempel i dag, hvor det er så roligt, altså lige at svømme ud til første revle eller anden revle, eller hvad det hedder. Er det helt ydt? Jamen, jeg kan slet ikke forstå, hvorfor man skal ud over det dybe vand og risikere, at man kommer i ulykke undervejs. Når det er dejligt herinde, hvorfor i alverden skal man så længere ud? Det er jo i og for sig ligesom den med
græsset det er bedre over for den anden side. Jamen det er det jo ikke. Græsset er lige så godt på den her side som på den anden side. Så lad os dog blive her, hvor der er trygt og godt, og så svømme langs med stranden, således at der ikke sker nogen ulykker. Når du siger det, så hænger det måske også sammen med, at, at der er jo der er nogle tal, som viser, hvor farligt det kan være. Kan man sige noget om, er det en konstant fare? Er det konstante tal, eller er det foruroligende med de her tal? Det er selvfølgelig rigtigt, at vores tal er gået ned, fordi det er lige så vel, som vi hørte før med Søsportens Sikkerhedsråd, at deres tal er gået ned, så er vores tal også gået ned. Men tilbage i 1982, dengang før, at vi startede i 1983, der var i sommeren 1982, var der 77 drukneulykker, badeulykker, hvor folk de kom kaldt afsted og druknede. Så startede vi op, og i 1983 vi bakset det ned på nogle 30. Og så er det efterhånden gået længere og længere nedad, men vi skal ikke ret mange år tilbage. Vi skal bare til 1997, hvor vi er oppe på 19 drukneulykker, og sidste år var vi på 14 drukneulykker. Så det er altså om at passe på og svømme langs med stranden. Og så har vi jo selvfølgelig det slogan hos os, der hedder, at kun en torsk svømmer langt ud. Nå, jeg skal lige høre, når vi snakker, eller når du snakker om drukneulykker, så er det på landsplan, og det er vel formodentlig også dem, der drukner længere ind på land, altså søer og svømmehaller og sådan nogle ting? Nej, altså det vi taler om her, det er sommerdrukneulykkerne, og det er hovedsageligt det, der foregår ude i vandet, når man kommer ud i vandet begynder at gøre nogle forskellige ting der. Men det er selvfølgelig både børn og voksne, og voksne har det en tendens til en gang imellem at drikke lidt for meget spiritus. Så har de set i en korpefilm, at det kan man godt, bare man får vand i hovedet, så vågner man op med det samme. Det er en gammel liv. Den går ikke. I det øjeblik, at man kommer i vandet og har drukket spiritus, så risikerer man, at der sker det modsatte. Man bliver sløv, og man falder ned, og så drukner man. Nu, det er jo nogle rimelig alarmerende tal, og også endda i forhold til søsportsulykkerne. Hvordan kan det så være, at i hvert fald min generation måske ikke hører så meget om hvor farligt det er at bade? Jamen, vi forsøger at gøre alt. Vi sender pressemeddelelser ud, vi sender brochuremateriale ud. Vi gør det hele taget alt, hvad vi overhovedet kan. Vi har et lille sekretariat, og vi håber selvfølgelig, at det sekretariat med tiden kan komme til at vokse. Det ser det ikke rigtig ud til i øjeblikket. For vores politikere, de aner ikke rigtig, om de vil give os nogle penge eller ej. Og hvis det bliver tilfældet, jamen, så kommer drukneulykkerne ganske givet til at blive meget større i fremtiden. Men hvis ansvar er det politikernes ansvar? Ja, helt afgjort selvfølgelig er politikernes ansvar. De har givet os penge i det sidste år til at opretholde vores sekretariat, for på nuværende tidspunkt ser det ud til, at de ikke vil have nogen som helst penge. De skal spare, men det er mærkeligt. Vi er jo et rigt land, det får vi jo altid at vide, men åbenbart ikke rigtig nok til at sørge for, at sikkerheden er i orden. En af de kampagner, som jeg ved har slået rigtig meget igennem, det er det her med badeklovnen. Hvad er det? Er det sådan nogle ting, der skal igennem? Er det så enkle budskaber, som I skal ud med for at kunne rette op på de her tal? Det er også de ting, som vi har lavet med Danmarks Radio. Vi har været meget glade for den udsendelsesrække, vi har lavet sammen med Danmarks Radio, der kan fortælle lidt om, hvordan at man skal gå ud og bade, hvem man skal have med. Det der med, at man ikke skal gå alene i vandet, det er jo en af de gyldne regler, som vi taler meget om. Det er således, at man skal ikke gå alene i vandet, men når man har børn med, så må man først og fremmest sørge for, at man selv går ud og måler efter. Man må finde ud af, om vandet det er godt nok, om der er strømforhold eller sådan noget lignende. Lille Ole på 8 år kan ikke finde ud af den slags ting, og vi har dog også i de senere år haft dødsulykker, der netop gik på det, at strømmen tog den. Sidste år havde vi ovenikøbet på Vestkysten et ægtepar, som mistede livet derovre for øjnene af deres tre børn. Nu er Ishøj og Strand, det er jo ikke umiddelbart, når man ser på det i hvert fald, ikke et meget farligt sted. Hvad er det for nogle ting, man skal tage højde for sådan et sted som her, hvor vi har sådan rimelig fladt og stille vand normalt? Jamen se, i dag er vejret jo godt, men det er jo ikke, der siger, at vejret det er godt hver dag. Og Øresund, som sådan, er jo et dybt område, og det er et sted, hvor der er strømforhold af forskellige art. Det ligger mellem to store have, næsten i hvert fald Kattegat, og så Østersøen. Så der kan komme meget store, stærke strømforhold. Så det gælder også her, at man hele tiden skal passe på, og man skal ikke komme ud og blive taget af strømmen.
bliver man taget af strømmen, så er der fare på færden. Hvad så, når nu folk, hvis folk er vant til at bade her, og der ikke er de store bølger i hvert fald, der kan måske være lidt strøm, som du siger, men kan de så blive overrasket, hvis de rejser, ja, bare rejser indlands over til Vesterhavet, eller endnu længere væk til udlandet, hvor der er andre vejrforhold og strømforhold? Ja, det er rigtigt. Med hensyn til at rejse væk, er der jo altid det, at man skal sørge for at gå ned og spørge den livredder, som forhåbentlig er til stede andre steder også. Og det viser der mere og mere, at kommunerne rundt forskellige steder er interesseret i at ansætte livredder. Når man kommer til udlandet, er det en anden sag. Men her vil jeg nok dels at sige, der bør man gå til sit rejsebyrå, og det burde være rejsebyråernes pligt at sørge for at informere rigtigt, således at man ved, hvor det er, man kommer hen. Er det et hajfuldt område for eksempel, jamen så er det da meget rart, hvis der er et hajnet op, at man ikke bliver et af en haj undervejs. Er der andre forhold, der gør sig gældende rent badesikkerhedsmæssigt, så er det rigtigt. Men i og for sig, så er det fantastisk at drage rundt omkring i udlandet. Jeg er lige selv kommet hjem fra Tyrkiet, og dernede, der havde man dog livredder på stranden. Man havde de forskellige ting, man havde. Man vidste, hvordan man skulle klare det i svømmepølerne. Nu er det meget normalt, at man har svømmepøler i udlandet. Og der skriver man rundt omkring på svømmepølen, hvor dybt der er de forskellige steder. Så folk de ved, hvor de skal bringe både i vandet, og hvor de bestemt ikke skal gøre det. Tak skal du have. Nu kan vi jo i hvert fald roligt kaste os ud i Køge Bugt. Det vil jeg altså lige afholde mig fra, fordi selvom vandet sikkert er varmt nok, så tror jeg ikke, jeg har lyst til det i dag. Men derimod så vil jeg snakke lidt med livredderen her på stranden, Stine Ringvig, som er livredder her i dag i hvert fald. Stine, hvad er det en livredder kan gøre, når der går galt? Fordi det er jo der, du for alvor kommer ind i billedet. Jeg har meget inde på, hvad det er for en situation, der går galt, ikke? Det vi mest, eller det jeg mest har været ude for hernede, det har været, at der har været fralandsvind, at der er nogen, der har nogle meget store badedyr med, som meget små børn. Og det er selvfølgelig et problem i det, at vinden tager badedyret. Hvis barnet sidder på badedyret, så pludselig er de altså på vej mod Sverige, ikke? Og der er det selvfølgelig vores pligt at sejle ud i den her båd og redde barnet. Hvad gør I så, hvis der nu, hvis det er en form for drukning, hvad kan I så gøre med det? Det kan gøre, det er at altså det kommer an på, hvor på stranden drukningen foregår selvfølgelig, ikke? Men hvis den foregår så langt ud, at vi skal have båden ud, så råber livredderen til en på stranden, at vedkommende skal løbe op til vores nødtelefon, som der sidder bag posterne, og så sejler man ud i båden her og bliver over personen ind. Så du får hurtig assistance, og så får du ud og redder personen? Ja. Som vi var inde på før, så er det jo tilsyneladende fredeligt område, det her, hvor der ikke meget bekendt er de store drukneulykker, men som også Michael Aller var inde på, at det kan jo ske. Men hvad går jeres tid ellers med? Fordi I er jo ikke ude hele tiden med at redde nogen. Det er jo heldigvis sjældent. Nej, altså vi tager 3 temperaturmålinger i løbet af dagen, som står på en tavle ved livredderskuret, hvor folk kan se, hvor varmt vandet er, om det er forsvarligt at være ude i en halv time for eksempel. Ja, kan man sige noget generelt om, hvor varmt skal det være, før man kan være ude i længere tid? Det er jo meget afhængigt af din kropsvolumen, men altså, jeg vil sige, hvis du skal være ude i lang tid, skal det helst være over 20 grader eller over, i hvert fald 18. Fordi man tænker, altså hvis man tænker på 18 grader, trods alt 20 grader under ens kropstemperatur, så man bliver altså hurtigt nedkølet. Og hvis du så er en af dem, som ynder at svømme ud til anden, tredje revle, så kan man altså godt hurtigt få krampe, og så er det altså svært at komme ind, uanset hvor lavt vandet er, ikke? I måler så også nogle andre ting, ved jeg, sådan noget med alger måler I også, men det er først længe, senere hen på sommeren? Ja, det er først senere hen på sommeren, men det er heller ikke livredderen, der står for det. Det er vores chef, der står for det. Vi oplyser om, hvis der er alger, så hejser vi det gule flag, så kan folk komme ind og snakke med os om, hvad er det for nogle alger, hvad skal I passe på, hvor man små børn ud i vandet, hvor man skal ud i vandet osv. Men det er nogle informationer, vi får fra vores chef, for vi er ikke kyndige omkring algebestand eller noget som helst. Det er vores chef. Griber I ind, hvis folk gør noget forkert, for eksempel står og drikker vandet, hvis der er alger i, eller vil til at hoppe på hovedet? Gør I sådan noget? Nu er det lidt svært at se, om folk drikker vandet, hvis de ligger og svømmer, men altså, hvis folk hopper på hovedet for badebogen, går jeg derhen og siger til dem, at det skal de ikke gøre, fordi vandet er for lavt her. Så det gør jeg selvfølgelig. Godt, tak skal du have. Vi har nu været rundt om forskellige aspekter ved det her våde element, og hvad man kan gøre for at færdes på en mere sikker måde. Så vi nu tror jeg faktisk roligt, at vi kan kaste os ud i vandet og i sommeren. Nu skal vi være først over til Torben.
Der er masser af hjælpemidler, der er hætte, der er solbriller, der er redningsveste, der er parasoller, der er skygge, og så er der solcreme med solfilter faktor i. Men det vigtigste af det hele, det er der noget, der tyder på, at det er fornuften. CV Ishøj og 13.30 direkte holder nu sommerferie, men vi er tilbage igen den første torsdag i august måned. Og så håber vi i øvrigt, at seerne får, ligesom vi, lidt bedre solskinsvejr og sommer, end vi har haft indtil nu. Tak for nu og på gensyn. Omkring 400 flygtninge.